Jagten på COP15's grønne bremsespor. Vi er taget tilbage til Bella Center for at snakke med chefen for biler i Bella. Måske kan han hjælpe os. Jamen, det bimler og bamler jo. Dem, der rent faktisk går igennem billetkasserne, det er familien Danmark. Spændende vidt. Ja, det er meget fint. Men hvad med den der superbil? Selvfølgelig kan man opleve Sendvoen herude, sammen med de to danske bilsejlere. Men er den miljørigtig? Ej, det er det måske ikke, fordi Sendvoen i sig selv jo ikke er pokkers miljørigtig. Men hvorfor er den så med på plakaten? Det er jo fordi, der er altid publikum til superbiler. Vi er jo godt klar over, at vi befinder os i en situation, hvor at, mange bilfabrikanter de downsizer og får deres motorer til at køre længere og længere på literen. Vi valgte de grønne fodspor, fordi vi med det gerne vil vise, at udstillingen både rummer superbiler og et fokus på miljø. Superbilen efterlader altså ikke de der bremsespor af rullegræs. Hvor kommer de så fra? Følg med i næste afsnit af Jagten på COP15's grønne bremsespor.